Hej, velkommen til In His Own Language, eller på sit eget sprog. Jeg er Dan Christensen. Det er Thea Hansen. Morgan Ans. Vi er her i dag, og det er episode 9. I dag er lidt specielt, fordi det er episode 9, og det er vores anden serie. Vi har gået igennem 8 episoder indtil videre, og så nu begynder vi på en ny serie. Ja. Ligesom de andre episoder, vi snakker om Jesu Kristi evangelium, og vi er alle sammen jo fra Jesu Kristi Kirke sidste dages hellige. I dag snakker vi om noget meget specielt, ligesom de andre gange. Vi skal snakke om evig familie og tjeneste. Og det bliver et rigtig godt emne, må jeg sige, at snakke om sådan noget. Mm-hmm. I må gerne log på inhisownlanguage.com og chatte med os. Vi kan godt lide, når I snakker med os under showet, fordi vi vil meget gerne svare jeres spørgsmål, og vi lytter altid til jer. I må også gerne finde os på Facebook og følge os der. Det er facebook.com/inhisownlanguage. Og det er der, hvor vi kan sende nogle opdateringer eller nogle nye ting, som sker. Så, ja. Men i dag snakker vi om familier, evige familier. Ja. Det skal vi lige tilføje, ikke? Og tjeneste. Og vi begynder med evigt ægteskab. Ja. Vil du gerne tage det? Det vil jeg gerne. Ja. Tak, ja. Dan. Inde i familien, det grundlæggende princip inden for Jesu Kristi Kirke sidste dages hellige, det er familien. Den, kan man sige, unit... Enhed, ja. Tak. Enhed, familien, er absolut af meget, meget stor værdi. Og alt, hvad der sker inden for Jesu Kristi evangelium, handler om at opbygge denne her familie. Alle de oplevelser, vi har igennem vores liv, bliver styrket og bliver forbedret ved enheden, altså familieenheden. Så derfor er det vigtigt at få af de her familier, vi har. Ja, og den der familieenhed er central i Guds plan. Ja, det er det. Guds plan er bygget på familierne. Ja. Det er sådan, det fungerer. Ja, og vi har før talt tidligere shows omkring hans plan om frelsesplanen og andre ting, og der kommer familien jo så også ind der, for det er en velsignelse for os her på jord at være en del af en familie, hvor alle vores oplevelser, både sorger og glæder, kan blive, ikke sorgerne skal jo ikke blive forhøjet, vel, men de kan blive formindsket, og man kan få hjælp til at komme videre i sit liv, og glæderne kan blive forstørret. Mm-hmm. Og frelsesplanen gør det muligt for familier at bo sammen, fordi hvis vi alle sammen stræber efter de samme ting som en familie, jamen så kan vi også have det samme mål og ende det samme sted hen. Er det sådan, det er derfor vi siger evige familier og evigt ægteskab, ikke? Fordi det varer jo for evigt, ikke? Ja, og det er det, vi lige netop skal til at tale om, det er, hvordan vi kan få det til at vare evigt. En anden grund til, hvorfor enheden som familie er enormt vigtig, det er, fordi det er faktisk den allerbedste lærested, vi kan få. Det er, hvad der sker i familien. I den her moderne tid, vi lever i nu, der er der jo blevet meget bevist omkring vigtigheden af de tidlige år af børn, og hvad de lærer osv., men det her er et system, der har eksisteret lige siden tidernes morgen, hvor igennem Herrens evangelium er vigtigheden af at danne familier og være den her enhed, børn og voksne, og lære sammen og give den styrke og det beredskab og de redskaber til selv at kunne vandre ud i livet og danne sig selv endnu en familie. Så det er nogle dejlige principper, men også nogle meget dybe principper, og som vi I lige nævnte, som ikke nødvendigvis behøver at have kun betydning her på jord, men faktisk vi har mulighed for at bære dem ind til evighederne. Og det skaber jo pludselig en helt anden dybde, og den evighed, det er derfra, vi pludselig siger ordet evig familie og evig ægteskab. Så der kommer vi lidt tilbage i nu, og det kan være, at du har lyst til at tale lidt om det, omkring, at vi har før talt om noget med præstedømmet, nogle ting, der kræver for at kunne få et evigt ægteskab. Først kræver det jo en mand og en dame, ikke? Men altså, der kan lide hinanden. Men når vi så er kommet videre derfra, og de har sagt ja. Ja, altså vi har jo snakket om, at alle handlinger, som gøres i Kristi navn, skal også gøres ved hans myndighed. Ja. Man kan jo ikke bare sige, altså døbe en anden person uden den tilladelse. Nej. Og det er det samme med en evig ægteskab, fordi Guds magt er en magt, som binder ting på jorden og også i himlen. Altså de ting, som er gældende her, gælder også i himlen. Og når man bliver
altså vide til hinanden, eller besejlet til hinanden, som vi kalder det i kirken, så er det også ved Guds myndighed og hans kraft. Det gør, at det ægteskab, som findes her på jorden, også findes efter døden og i evigheden. Ja, og som sagt, som vi har talt om før, ligesom du sagde, det kræver den rigtige myndighed, ligesom vi også har sagt før. Det er, vi kan jo heller ikke bare skrive under på vores eget eksamensbevis. Det kan vi godt, men det gælder ikke nogen steder. Vel, så det har ikke den virkning, selvom vi måske synes, det ville være rigtig dejligt, vi kunne. Og selvom vi måske gør det ikke for at snyde, men med en god hensigt, så gælder det stadigvæk ikke. Vi kan ikke. Det gælder ikke nogen steder, og det er fuldkommen det samme med evangeliske ordinancer og de her ting, der sker inden for det her. Men en af de måske interessante ting ved evigt ægteskab er, at i de fleste kirker, så siger man, til døden jeg skiller. Ja. Det er ikke rigtig nogen, som hævder, at de kan tilbyde et ægteskab, som vil vare efter. Det er noget helt specielt. Det står efter døden, ikke? Det er noget helt unikt til vores kirke, at vi kan tilbyde folk, at deres ægteskab kan vare i evigheden. Mm-hmm. Og det bliver tilbudt, men det kræver lidt. Hvad er det meget enkelt, Dane? Hvad er det kræver lidt? Altså, hvad skal en mand for eksempel, hvad skal en mand og kone gøre for overhovedet at kunne være, kan man sige, klar til at kunne modtage og få gavn af det her evige ægteskab? Det er jo bare... Jeg er jo gift, ikke? Så det tager jeg. Det tager vi også lige. Ja, men at være sådan... Altså, hvad skal først og fremmest? En mand og en kone skal i hvert fald... De skal elske hinanden. Ja. Jamen... Det er at have kærlighed efterhånden. Den er jo svær, det er jo den kærlighed, som man altid gerne vil have bevare eller bestå. Ikke? Ja. Man vil have den vare længe. Eller og den kommer jo ikke gratis, men det er i hvert fald vigtigt. Og så skal... hvad så? For at, sådan, at blive besejlet eller blive gift i al evigheden, skal man være jo et medlem af Jesu Kristi. Det skal det, ja. Og for at kunne være medlem der, så for at kunne få det evige ægteskab til at gælde, så skal de... blive gift i templet. Ja. Er det det, du mener? Jamen, det er det også, men det er også at holde for eksempel befalingerne. De skal stræbe efter at holde Guds befalinger. Ja, de skal være værdige medlemmer. De skal være værdige medlemmer. Holde budene, de skal... Så skal de være perfekte? Det skal ikke være perfekte, men de skal stræbe efter at følge, altså efterleve Jesu Kristi evangelium. Ja. At være værdige, at gå i kirke, at bede deres bønner. Ja. At, ligesom vi har som før talt om Jesu Kristi evangelium, at have tro på ham, at omvende sig, at blive døbt og få helligåndsgaven osv. osv. Og når det er sagt, så er der jo en meget enkel detalje, der også tæller med. Det er, at når vi bliver gift, både i templet eller vi bliver gift borgerligt, så gælder det altså om at være tro og tro mod de løfter, vi giver hinanden som ægte folk. Og det vil sige være tro og hvad hedder det på dansk? Det hedder ikke... Troskab. Ja, troskab, altså love, 100% troskab. Og den er en svær en. Den er jo ikke svær som sådan, men det er fordi mange tror, det gælder om, det er bare noget med, at jeg ikke skal være ude og være farlig med nogle andre af det modsatte køn. Men det ligger også i vores opførsel. Det ligger i den måde, vi er på med det modsatte køn. Det ligger i mange ting. I den måde, vi taler, vores sprog. Yeah. Så der ligger en opførsel og en handling. Og hvordan vi viser respekt. Ja. Så der ligger mange ting i det at være trofast over for vores partner. Det er jo ikke noget, vi er perfekte til, nogen af os. Men det er noget, vi skal stræbe efter og være villige til at være opmærksom på at sætte et mål for at kunne gøre og være bevidste om at stræbe efter. Ja, og det er nemlig meget, ligesom de andre, meget vigtige detaljer, ikke? Ja. At holde sig tro. Og så kommer vi jo så faktisk, og så kan vi faktisk blive viet i templet for tid og al evighed. Ja, og det er nemlig en dejlig oplevelse. Og det er noget, en af de største velsignelser eller glæder, man kan få her på jorden, at blive besejlet, som vi siger, ikke? Til hinanden. Det er ikke bare gift, men besejlet. Og der får vi faktisk løftet, ikke, om at vi kan blive sammen som familie, hvis... Betingelse... Men der er altid en betingelse. Fordi det gavner os heller ikke. Vi vil jo ikke ønske at bo ved Gud, hvis vi ikke har været interesseret i ham igennem vores liv. Det følger lidt hinanden. Så hvis vi ønsker de her ting og stræber efter de her ting, så vil det være klart, så vil vi have lettere ved at efterleve tingene ligeledes. Så det vil være en del af vores målsætning. Ja.
Det betyder ikke, at det altid er let. Det betyder heller ikke altid, at vi ikke kan komme ud for ting, eller fristelser oven i købet, eller noget. Det sker for mange fantastiske mennesker. Alle mulige ting i vores liv. Men der er altid en vej tilbage. Og det er det hele tiden, det ligger i vores holdning til, at vores målsætning er at følge og holde de her love, og de løfter, vi har lagt på Herren, på Herrens alter, kan man sige, som vi bliver viet for tid og evighed. Og så altid vende tilbage til dem. Og det ønsker jeg at sige på den måde, ikke? Fordi der er altid håb. Vi må ikke glemme, der er altid håb. Lige meget hvad der sker i vores liv, der er altid det håb, fordi Kristus har givet os det håb i evangeliet. Så lige meget hvor vi er henne i vores liv, eller hvis der er nogen af jer, der sidder og siger, det her, det har jeg bare slet ikke, der er håb. Og det er ikke mig, der kan love det, det er fordi, det er i evangeliet. Det er det hele, det drejer sig om. Så husk det bare, at det er aldrig for sort, til der ikke kan være håb. Og så er der endnu mere håb. Ja. Fordi så kan man jo sidde der og sige, det er jo fint, vi har templer nu, og vi kan få en evig familie. Hvad med alle dem, der var der før, der ikke var templer? Hvad så, Morgan? Hvad siger du til den? Jamen, så skal vi... Det er bare ærgerligt. Ja, det er bare... Du skulle være bedre, du skulle ikke have været født i middelalderen. Nej, det har vi snakket om lidt i den anden episode, mener jeg, med frelsesplanen, fordi Gud er jo en kærlig Gud, han er ikke en partisk Gud, han vil ikke bare vælge nogle af hans børn og sige, jamen, I var jo kun dem med ekstra gode. Og så... lyseblå øjne kan komme tilbage. Hey! Det har jeg ikke. Så. Nej, okay. Han er lidt grøn. Han er grøn øjne. Det vil bare... Alligevel. Det var ikke joke, altså. Så jeg er helt fortabt. Nej, fortæl videre. Okay. Men vi har de her templer. Det er ikke kun et sted, hvor man bliver gift, men det er også et sted, hvor vi kan gøre arbejde for vores afdøde slægt. Ja. Og det lyder måske lidt underligt lige med det samme, når man hører og laver vi arbejde for afdøde og sådan noget. Men vi tror jo, at livet fortsætter, at vores ånd kommer til en åndeverden, hvor vi så venter. Og der er nogle mennesker, som ikke har fået de samme ordinancer gjort for sig, så de skal også... Altså de skal var i jordelivet. Lige præcis. Ja. Så de skal også få de der ting, fordi det er de her betingelser, som Gud har givet os. Men inden de får ordinancer, vi slynger de her ud, hvad er det første, der sker i åndeverden? Hvad er det, der sker med de her sjæle, der venter der? Hvordan får de at vide om de her ting? Ja, vi lærer i, jeg mener det er 1. Peterbrevet, at Jesus Kristus, mens han var død, så gik han til de ånder, som var i åndeverdenen og underviste i evangeliet. Og vi tror også, at det fortsatte så efter hans opstandelse, men han organiserede en slags mission deroppe, eller hvor det nu er, hvor at folk kan få de ting at vide. Det kan blive undervist i evangeliet som døde. Ja, ligesom vi er undervist her på jorden, ikke? Så vi lærer her, I lærer der. Og så det er jo en dejlig ting. Så hvordan foregår det? Fordi jeg har haft nogle mennesker i min livstid til at sige, hvad går så ud på gravene og graver folk op? Og hvad er det så helt præcis, der sker? Og det, jeg synes, og det gør vi jo ikke. Nej. Og det, fordi hvad er det, der egentlig sker? Det er jo derfor, at familiehistorie bliver så vigtig, og slægtssøgning. Hvad er det, vi gør med det? Jamen, de her ordinancer er på vegne af de afdøde, så, og vi skal også opsøge dem, vi skal finde dem. Og det har været slægtshistorie eller familiehistorie, det er, at folk i kirken bruger deres tid frivilligt på at søge i kirkebøger, eller på nettet, eller bare deres enetavler og så videre. Og de finder de navne på de mennesker, som er døde. Og de kan tage de navne til templet, og så udføre de her ordinancer på deres vegne. Ja, og så kan der nogen, der kan sidde der og sige, det her det er jo ikke et spørgsmål om, nu skal vi se, hvem har fået flest døbt eller et eller andet på deres familie. Det her er en ren og skær gerning af kærlighed og omsorg, fordi vi tror på, at det er vigtigt med de ordinancer, som dåben blandt andet, og at det, at folk gør, som du sagde, med frivillig tid og arbejde og slægtssøgning, som tager meget tid, og derefter faktisk går i templet og bruger endnu mere tid, det er kun ren og skær næstekærlighed, der bliver udøvet der. Ikke? Og så kan vi lige først sige her, fordi det er lidt interessant, og det vil jeg gerne, synes jeg, vi lige skal komme ind på lige om 2 sekunder. Men før vi når dertil, synes jeg har et skriftsted, som jeg bare elsker. Og det er jo min yndlings, min helt. Det er Paulus, apostlen Paulus fra Det Nye Testamente. Han er simpelthen min helt. Han har en logik, som går over alt forstand. Det er en logik, jeg lige kan kapere nemlig. Og det er faktisk, det handler om, at vi tænker nogle gange på,
de her sådan, religioner, der er derude, og så kommer der sådan en som Jesu Kristi Kirke sidste dages hellige og fortæller om, at nu skal vi gøre døb for de døde. Fordi at de ikke har fået mulighed for at blive døbt i deres liv på jorden, og de heller ikke fik undervist i evangeliet der. Så selvfølgelig prøver vi det. Og siger, hvor kommer det ind hen? Men kære venner, det står i Det Nye Testamente. Og det er Paulus' brev, det første brev til Korinterne, kapitel 15, vers 29. Lad os prøve at læse det sammen. Ja, vi prøver lige at zoome ind for Thea. Det er Thea. Ja, og der står nemlig, hvad vil ellers de opnå, der lader sig døbe for de døde? Hvis døde overhovedet ikke opstår, hvorfor lader de sig så døbe for dem? Og det er jo rigtig godt logik for Paulus af. Ja. Ikke? For det er jo totalt logisk, det er jo fuldkommen surrealistisk. Det nytter ikke noget, hvis de ikke opstår en dag. Altså, hvorfor skal de så bruge tid på det? Det er nemlig et formål til det. Ja, det er der. Så allerede dengang var de her principper, vi sidder og taler om, de blev undervist i Det Nye Testamente af apostlen Paulus og andre apostle. Og, så det er ikke noget nyt, der bare sker. Og det vil også være underligt, at vi ikke gjorde det, hvis vi tænker på, hvilken fantastisk kærlighed, vor himmelske fader har til hans børn. Netop som du var inde på os. Det er ikke kun børn i Amerika eller Spanien. Det er os alle sammen. Hele planen og hele evangeliet er for. Jamen så er der også plads til dem, som har levet før vi kom, og dem bagefter. Og selvfølgelig gælder planen også for dem, og de skal have de samme muligheder. Så det er jo logisk på den måde. Det viser jo bare, at vores himmelske fader tænker på alt. På os alle sammen. Hver enkelt en af os. Lige meget, hvornår vi blev født, og hvor vi var henne. Så, men når det så er sagt, så synes jeg, Dan, du lige kan få sige til os. Ja. Fordi nu er de så blevet døbt jo, som vi lige har set, at læst af Paulus, han siger, for de døde. Og du har fortalt os, at de bliver undervist i åndeverden. Og så har vi talt om, at vores familiemedlemmer hernede, de på jorden, de gør ordinancer for os i templet. Ligesom dåb. Og så er der jo nogen, der kan banke i bordet og sige, det er sørme for meget. Det er jo tvang. Nu bliver de tvangsindlagt til at blive medlem af kirken. Det er en forklares lige om det. Det er... de er tvunget til... Nej. Rene ord for pengene. Ja. Nej, selvfølgelig er det ikke tvang. At det er det, ligesom det er her. Vi bliver undervist i evangeliet, og vi vælger at blive døbt. Og ligesom det sker her, sker det derovre på den anden side, i åndverdenen. Så nogen bliver døbt... Hvis jeg nu var død, så var der nogen, der ville blive døbt i mit navn. Som stedfortræder. Ja, stedfortræder for dig. Ja. Og så, hvad vil der så ske? Så kunne jeg sidde i åndeverdenen, og hvad vil jeg så gøre? Det giver den der kapacitet, den der mulighed til at acceptere, at tage imod det. For hvis du gør, så er det stadigvæk op til dig. Ja. Hvis du siger, nej, altså, det vil jeg ikke blande mig i, så har du din egen handlefrihed, og det er jo noget meget vigtigt inden for det her spil, ikke? Altså inden for evangeliet. Ikke spillet, bare evangeliet. Evangeliets spil. Ja, så det er jo fuldkommen rigtigt. Ja, jeg har man må gerne stadig tage imod det, ikke? Så hvis jeg var død og ventede i åndeverdenen, lige meget hvor mange familiemedlemmer, der gjorde dåb for de døde for mig, eller gjorde andre frelsesordinancer for mig i templet, så havde jeg mulighed for selv at vælge, om jeg ville modtage det, og sige ja, om det skulle gælde eller ej. Jeg synes, det er svært, fordi nogle gange tænker vi, at åndeverdenen, det er noget helt anderledes, men det er nok det samme her, ikke? Ja, det er hvis du ikke var medlem, jeg kan ikke tvinge dig til at blive medlem og blive døbt, vel? Nej. Det kan I heller ikke gøre derovre. Du kan også bare lige prøve. Kom bare an. Altså, jeg er døbt allerede, ikke? Men det var faktisk rigtig godt, fordi det er fuldkommen, det er en verden bare med ånder. Så det er fuldkommen det samme ting, der ligger i dem. Ja. Må jeg gerne indskyde med noget? Ja. Jeg har det her dejlige billede, som jeg gerne vil vise. Lad os lige få det op at vende. Vi har snakket meget om templer, og templer er vigtige, fordi det er sådan nogle ordinancer for de døde, det sker her i templerne. Ja. Og hvad danskere? I ved, at... Ja, lad os få det over mig, ikke? Så jeg ikke så bare zoomer ind på Thea. Tak, Morten. Det her er det danske tempel, og det er jo i Danmark. Det ligger i København på... Det er ikke Borup eller noget? Ja, på Frederiksberg. Frederiksberg. På Frederiksberg. Frederiksborg. Og Frederiksberg, ja, ikke Frederiksborg, ja. Det her var jo den første kirkebygning oprindeligt i Danmark bygget. Og på de samme trin, der er her foran, var de trin, min far første gang gik ind i kirkebygningen. Ja. Og den er jo så blevet bygget om til tempel. Til tempel. Og vi har mange templer rundt omkring i verden. Det her er bare et af templerne, som vi har. Og jeg synes dog, at det danske er det smukkeste. Det danske er meget specielt, for det minder lidt om Salomons tempel fra Det Gamle Testamente. Ja. Så hvis I, for dem, som ser på showet nu, eller programmet,
og I ikke har set det her dejlige tempel midt i København, I må gerne tage derover og se, det er meget smukt og meget inspirerende at være der omkring, ikke? Ja, det er det. Og også selvom man ikke lige er parat til at komme ind i det nu, tag endelig derhen og se. Det er dejligt. I kan ikke altid komme ind i det, hvis man ikke lige har er parat til at komme ind i det, men man kan sandelig nyde området omkring det. Og freden, der er der. Vi skal vide, hvad er det næste, vi skal tale om, David? Vi skal snakke om tjeneste, og det er et af mine yndlingsemner. Er det det? Ja. Fortæl os om det. Ja, det er en af de største velsignelser, som vi har her på jorden, at vi kan tjene andre, vise kærlighed, respekt over for andre, og gøre det, som Kristus gjorde, var at tjene andre. Og, er der nogle godbidder ved det? Fordi det er jo sådan med Herrens evangelium, synes jeg altid, der er altid sådan en lille gulerod for os. Altså hvis vi gør det her, så Og det sjove med tjeneste er, det handler så meget om at være sådan næstekærlig og altså uselfisk. Men jeg synes, det er faktisk lidt selfisk. Fordi Gud velsigner dig så meget. Han udøser himlens velsignelse på dig. Ja. Han åbner himlens vinduer. Ikke? Så derfor det er lidt selfisk. Derfor sidder vi her og gør det her. Fordi vi ved, at vi har brug for velsignelse i vores liv. Ja, det har alle. Og det har alle. Og vi kender til de principper, så vi er jo dumme, hvis vi ikke udnytter det. Så. Ja. Og det sjove er, tjeneste er meget, det er ikke bare, det er en god ting at gøre. Det er noget, måske lidt vigtigt at gøre. Det er en del af evangeliet, og det er noget, som er en del af vores dåb, når vi bliver døbt. Det er en del af vores dåbsret. Ja. Og der er jo faktisk et skriftsted omkring det. Nej, for søren. De bruger den her rigtig meget. Ja, det er fordi, jeg er så glad for det, at I zoomer ind på mig. Jeg synes, det er helt vildt hver gang. Så. Helt vildt. Det her er, nu skal vi lige passe på, at vi ikke bliver søsyge. Det her er i Mosier i Mormons bog, kapitel 18, vers 8-10, og det er altså nogle af mine yndlingsskriftsteder, det her. Fordi det er faktisk det her, vi indgår på det her tidspunkt i Mormons bog, er der en gruppe af folk, der er flygtet fra en by. Og der er en leder, der først flygtede derud, fordi han ikke ville være med til de onde gerninger, der blev lavet. Han hed Alma. Og de står så det her sted, og de siger, hvad skal vi gøre, hvis de er blevet undervist i evangeliet? De vil så gerne tage del i de her velsignelser og have mulighed for de samme ting i deres liv. Og så siger han til dem, og se, eftersom I nu nærer ønske om at komme ind i Guds folk, det vil sige at blive døbt, og at blive kaldt hans folk, og er villige til at bære hinandens byrder, så de bliver lette. Ja, og er villige til at sørge med dem, der sørger. Ja, og at trøste dem, der står i behov for trøst, og at stå som Guds vidner til alle tider og i alle ting og på alle steder, hvor I måtte befinde jer, ja, indtil døden. Se, jeg siger jer, hvis dette er jeres ønske, hvad har I da imod at blive døbt i Herrens navn, som et vidnesbyrd for ham om, at I har indgået en pagt med ham om, at I vil tjene ham og holde hans befalinger, så han kan udøse sin ånd mere rigeligt over jer. Så det var et langt stykke. Det var nu et langt skriftsted, og det er jo et rigtig godt. Det er faktisk det, vi lover. Og ja. Der var den lige færdig. Ja, tak. Det er en lille tjeneste, ikke? Tak, da han laver lige en tjeneste gerne. Vi lover, som du siger netop, det er en del af vores dåbspagt. Det er at sige ja til at trøste dem, der har brug for trøstbehov, og være villige til at stå parat til at hjælpe. Ikke? Lige præcis. Og det der skriftet meget, det er meget godt skriftet, fordi det forklarer dybt og sådan lige frem med, hvad er tjeneste? At sørge for dem, som dem søger, at trøste dem, som har det dårligt. Ikke? Ja. Og hvis det er dit ønske, hvis du har lyst til at tjene, så er det også sådan, det er sådan forenligt med Guds ønsker. Han vil have, at vi tjener andre. Han vil have, som han viste hans egen sønvis eksempel på. Men der bliver også sagt noget andet, Morgan, i skriftstedet. Der bliver sagt selvfølgelig om at tjene andre og trøste dem. Men så kommer der også 3 ting, der er meget vigtige. Og at stå som hvad? Guds vidner til alle ting på alle steder. Så det vil også sige, at i det vi tjener andre, så er vi også Guds vidner. Vi handler, som Kristus selv vil handle. Ja. Jeg gør det. Det er flag. Det er flag. Men det er nemlig rigtigt, så vi lever med ind og prøver at blive som Kristus. Det er vi jo ikke perfekte i. Men det er som vores villighed til at være hurtige til at søge og gøre godt. Ja. At vi ikke skal befales i alle ting. Jeg læste faktisk i skriften i dag, her til morgen, at Gud siger, hvordan kan man kende den herre, som man ikke har tjent? Når vi tjener andre, så tjener vi også Gud. Ja, lige præcis. Og det var det, han selv prædikede Kristus på jorden.
Når jeg er jeres medmenneskers tjeneste, tjener I blot Gud. Så det er jo meget enkelt, og man kan jo ikke rigtig påråbe sig Guds navn, hvis man ikke heller ikke er villig til at gøre lidt godt i sit liv. Det sådan, tæller lidt med, ikke? På de her ting. Så det synes jeg også, at det er meget vigtigt, at vi har det her. Så det her, det er jo faktisk en direkte, kan man sige, en form for udfordring til os også. Både til os, der sidder og er blevet døbt, og til dem, som ikke er det endnu. At sige, hvad er vi villige til? Hvad er det, vi egentlig går ind for? Og os, der er blevet døbt, som os tre her, og mange af jer derude, vi kan minde os om det her, for det er noget, vi skal minde os om hver dag. Det er at sige, hvad har vi sagt ja til? Hvad har vi sagt ja til? Ja. Det er nemlig det. Og det kan jo være svært. Det er svært at huske det indimellem til i løbet af dagen, men man får rigtig meget gavn af at huske det, at stå som et vidne, at hjælpe andre. Ja. Og Gud har ikke efterladt os alene. Det er jo ikke sådan, at han bare siger, nu skal jeg gøre det, farvel. Han har jo faktisk skabt kirken på jorden som en organisation, hvor at vi har mulighed for netop at komme videre i vores tjeneste. Det er ikke det eneste sted, vi kan tjene. Men det er et sted, der giver os mulighed som medlemmer i kirken til at ikke kun at tjene, men også selv at vokse i vores talenter. Og det sker blandt andet med hvordan. Fordi når man så bliver døbt, hvad får man så mulighed for at modtage en kaldelse? Ja! Den tæver du lige ud af munden på mig, den der, Morgan. Lad os lige høre lidt hurtigt om, hvordan vi kan tjene i kirken. Hvordan foregår det? Jamen, alle i kirken er lægmænd, ikke? Ja. Altså, vi gør det bare med vores egen frivillige og vores egen tid. Det er frivilligt arbejde, men det er organiseret. Så vi bliver spurgt. Ja, lige præcis. Der er en biskop, som præsiderer over hver menighed, og han får så åbenbaring om, hvem der skal være hvad, altså inden for den menighed. Og er jeg så altid det, hvis jeg får en kaldelse? Nej, men man kan være lærer, man kan byde velkommen til folk ved døren. Altså, der er rigtig mange ting, man kan gøre. Så er der mange ting, og det kan man så... Vi har jo nogle talenter, og det skulle gerne hjælpe os til at udvikle os. Og gør det det? At dele de talenter, som vi har. Vi har alle sammen forskellige talenter og evner. Kan man blive kaldet til noget i kirken og spurgt om noget, som man ikke er god til allerede? Ja. Det kan man godt. Ja, altså, så er det en fantastisk mulighed til at udvikle noget nyt. Og som alting, når vi er i tjeneste med vores medmennesker, så er det en velsignelse, både til dem omkring os og til dem til os selv. Nogle gange, lige op på det der emne, nogle gange, hvis vi bliver kaldet til noget, som vi ikke er særlig god til, opdager vi efterhånden, at vi faktisk har et talent for det. Ja. At vi faktisk har en meget dyb og stor evne, en gave. En gave. Så vi har altså også uudviklede talenter og evner, som vi også kan blive hjulpet med, og som Herren, vor himmelske Fader, ønsker, at vi finder og udvikler i vores liv til velsignelse for andre, men også til os selv og vores familier. Så det igen hele tiden laver den ring. Yeah. Vi har selvfølgelig et valg med de kaldelser. Skal vi sige ja? Nej, det er frivilligt, som sagt, og vi kan også få støtter i menigheden. Når vi får vores kaldelse, så bliver vi faktisk opretholdt af menighedens medlemmer. Som betyder, at de vil hvad? At de vil hjælpe os med vores kaldelse og støtte os. Og også, måske ved det, at vi ikke er særlig god til den pågældende emne. Ja, for eksempel, hvis man nu bliver kaldet som pianist, og man aldrig har spillet klaver før, så er det jo klart, så har man brug for hjælp og støtte til, og tålmodighed blandt folk til at vide, at jeg er ikke den bedste til det, men jeg vil gøre, hvad jeg kan. Lige præcis. Men der er også en anden ting, vi udvikler, der er rigtig vigtig, og som vi lige hurtigt skal sige, fordi vi er ved at løbe tør for tid, det er tro. Vores villighed til at sige ja og modtage kaldelser i kirken udvikler vores tro. Hvis vi er villige, og vores ydmyghed til at forstå og tro på at gå i Herren og sige, at han vil hjælpe mig med at udføre det her kald. Han vil aldrig efterlade mig alene. Og det er jo den, vi kommer ned til hver gang. Lige præcis. Tro. Ja. Men så har jeg noget til dem, som ser på programmet, at jeg har en lille det er en udfordring. Ja. Det skal du gøre hurtigt. Ja. I løbet af den her uge, del det her program med nogen. Ja. Se om du kan dele det med nogen, et medlem eller ikke medlem, og se hvad der sker. Det bliver meget spændende. Men vi siger tak for i dag. Ja. Mange tak. Mange tak, og husk, I vil også støtte programmet, hvis I deler det ud på den her måde. Og det vi gør. Så det vil være meget en form for tjeneste, ikke? Ja, det er det i høj grad.